havde Ninka mistet en dag? Eller havde Plys mistet den for ham ved at krydse dagen af? Åh, hvordan skal jeg klare 2 dages pligter på 1 dag? Nu skal det hele gå dobbelt så stærkt! Ja, jeg må bare arbejde hurtigere og hurtigere og hurtigere og hurtigere med min kvik, tjep, rap, max, superhastighed. Jeg piler og jeg iler og kan ikke ligge ned. Med dobbeltløbet tempo får jeg hurtigt bøtten vendt. Jeg må sætte produktionen op til 200%. Jeg må rive som et lyn og lave ragu. Der er mange flere æg og nødder nu. Der er meget mere støv, så bare kom i gang. Det hjælper med en sang, så jeg tager benene på nakken, på nakken. Der er ikke tid til snakken. Et kryds i min kalender giver mig stress, og jeg må give den en på frakken, på frakken. Og frem med salmiakken. Jeg må finde en metode, så jeg godt kan nå det hele. Jeg må løbe, mens jeg lurer og tage ekstra store skridt. Der er mange flere bønder nu og meget mere skidt. Der er blade overalt, og jeg drukner i salat. Der er masser af tomater og et tørt spinat. Så jeg spurter mellem murter både hid og did. Det er et hot, hot slid på næsten ingen tid. Jeg pukler, og jeg når til på et hængende hår. Det er bare skækår. Åh nej, hvor tiden går. Benet på nakken, på nakken. Min plan røg i kloakken. Så nu er jeg forpustet og konfus, men jeg må give den ind på frakken, på frakken. Med kosten og med hakken, der er sandelig på spanden. Jeg må rejse mig og falde ned og se, at forbi den er på nakken. Ja. Åh, nej! Klokken er mange, og jeg har ikke besøgt mine venner endnu. Jeg må skynde mig. En honningkrukke? Mm.